God dag og velkommen til den her video. Mit navn er Magnus Dan Danel Jensen, og i dag der skal vi fucking spise et mega stærkt bolsje, mens vi ser min Tesla. The brutal, handmade, extremely hot chili sweets with strawberry flavor. Oh, nice. Okay, just that. Min Tesla, min Tesla, la la la. Altså, det er stærkt. Crush and burn, we dare you. Wow. Åh, oh, fuck, det er stærkt. Ej, det er dårligere, når jeg blæser. Ah. Ej, hvad fanden har jeg gjort? Åh, vi skal se den igen. Hun er bare... Fucking, ej, hvad er det? Jeg vil lige vise et bolsje. Brænder stadig i min mund. Det, altså... Det smagte fucking godt til at starte med. Min Tesla, min Tesla, la la la. Åh, lad være med at gøre det her derhjemme. Det er fucking godt. Hun er bare. Åh, det er fucking stærkt, mand. Hvad sker der? Åh! Åh, for helvede. Like og subscribe.